Yeah, ready for fishing. Let's get it. Whoa! Hallo! Sker der? What's up, man? Så kom herover, mand. Vi er klar til at fiske. Hvor skal vi hen? København? Ja. Lad os prøve. På vej til København. Let's get it! Marcus! Let's get it! Så er vi ankommet til det første spot. Så vi er ved at række til. Første spot. Hvem fanger først? Forhåbentlig bare en af os. Ja. Den er der. Jigs! Vi skal se, hvad det her lort er. Se om vi fanger noget. Stay tuned. Vi er inde i København. Indre by. Meget flot. Ny spot her. Ny spot. Ny spot. Status. No fish. Vi prøver et nyt spot. Måske ved Ophelias plads eller et eller andet. You wanna race with me? Kom. Pitstop. Skal lige have noget food. What's the food, fam? Come on. Vi er inde og have en bajer her. Hej så. Bare den her. Tak for det. God dag. Så for søren, så er det i all dag, mand. Skål i skæv. Skål. LL. Pizza. Thanks. Lad os se, hvad den her pizza bringer. God damn. Vi smager den første bid her. Spise eller blive spist. Grilled chicken up. Jeg sagde. Hvordan smager den? Smager godt. Hvad med jer, Lukas? Den er god. Den er ordentlig god. Spis dig, kom nu. Kom så, Zach. Ja. Ordentlig lille sød torsk. Kan du se den? Ja. Bare lys. Så er den døbt, den der stang Den jo. er døbt stangen nu. Den er døbt. Tag den af, Zach. Og hvordan føles det at fange fisk? Ja, det er jo en helt ny stang, jeg har fået fra en virkelig sød person. Kom. Ja, det kommer nu. Kæmpe fisk. Den er større i hvert fald, Zach. Kig. Oh my. Fish. Damn. God størrelse. Kæmpe. Lad os lige se herovre til 6. Fuck off. Nu se, Zach. Kameramand her. Film her, John. Den er slugt. Den er kæmpe, jo. Prøv lige munden. Jeg må tage den her dør lige om lidt. Vil du ikke også tage den, når du er i gang? Damn, den er stor, den der, mand. Tag den i nakken. Ja, sådan der. Gør jeg lige den her. Jeg vil ikke have den med hjem. Så tager jeg den med hjem. Vi skal passe på bestanden jo. Ja, men den der dør alligevel. Nej, den gør ikke. Det skal være en stor en. Du skal fange den igen. Sådan der. Se, den er stadig levende. Prøv at se, hvordan den bløder. Det er fint. Bare ud med den. Okay. Den hviler sig. Og Du se? Så du, hvor aktiv den var? Er der fisk på? Der er fisk. Hvad? Der er fisk. Er der fisk? Der er kraftigt med fisk. Må vi se? Fish on. Kom så, hiv den ind. Den er lille, men den er der. Meget lille en. Jeg har stadig fanget den største. Sådan. Sorry, bro. Sådan der. Goodbye.